På denne ydmyge top 50 over bøger, der gør mig mest nysgerrig, der er vi nu nået til nummer 18. Den hedder Ikigai af Hector Garcia og Francesc Miralles, eller sådan noget. Du kan læse det her, så kan det være, at du selv skal lige have fokus på. Kom så. Ja, nogenlunde. Så kan du også se, at undertitlen den er Den japanske hemmelighed bag et langt og lykkeligt liv. Det her begreb Ikigai har jeg faktisk talt om i snart 9 år, når jeg holder foredrag om ildsjæle og snakker om betydningen af det at have et kald med det, man laver. Det kan lyde rigtig stort og højt svævende, men det kan også være meget konkret, og det er noget, de ved på den japanske øgruppe Okinawa. Det er der Karate Kid 2 foregår, hvis du ikke har hørt om Okinawa før, og tænker, jeg har da vist hørt om det alligevel, så handler film der. Rimelig dårlig film, men meget hyggelig også. Jeg snakker om begrebet Ikigai, fordi på Okinawa det er det sted i verden, hvor folk bliver ældst henne, og hvor de lever kan man sige, mest aktivt op i deres alderdom. De har flest over 100, og så er det sjovt nok, så bliver fremført, så er der også flest, der bliver over 110, sjovt nok. Men der har i lang tid været så meget fokus på at finde ud af, hvad så hemmeligheden? Det er da klart, der er mange, der gerne vil have hemmeligheden bag et langt og aktivt liv. Og det har været svært faktisk at tale om det i alle de her år, fordi meget af den forskning, der bliver gjort omkring det, bliver kun gjort på japansk og formidlet på japansk. Og mit japansk er ikke, hvad det har været, det vil sige ingenting. Men i Japan er der jo fokus på det, fordi man vil gerne vide, hvordan man bliver meget aktiv som ældre, fordi de har mange ældre i Japan. Og det kan selvfølgelig blive en stor omkost, selvfølgelig også blive en stor berigelse. Så man har kigget meget til Okinawa, hvad er det, de gør der. Og derfor er jeg så glad for, at sidste år kom så på dansk en bog om begrebet Ikigai. Generelt kan man sige, at det kan oversættes på to måder. Det, der gør mit liv værd at leve, det, der gør mit liv værd at leve, eller grund til at stå i sengen om morgenen. Det kan være meget abstrakt, men også konkret. Det er også meget med sundhed at gøre. Og det, som de også kigger på, det er sådan, hvad ved man ellers om de ting, som de her ældre japanere siger. Det kan for eksempel være Viktor Frankls begreb om mening inden for logoterapien, at de ikigai også har noget at gøre med at finde mening, og det ved man så mere uddybende fra Frankl af, hvad vil det så egentlig sige. Det kan også være Csikszentmihalyis flow-begreb, som forhåbentlig alle er glade for, og jeg er rigtig glad for det, men det er også noget af det, de gør. For eksempel også begrebet mikroflow, og være meget til stede i det, jeg gør lige nu, og også egentlig synes, at det hele flyder omkring det. Flyder på den gode måde, skal jeg lige sige. Så det kan jeg i den grad anbefale. Det er ikke fordi, det er sådan forskningsmæssigt revolutionerende, men det er bare sådan en dejlig måde at se på en generel dyd, i stedet for, at vi skal opsætte alt som 10 tilgang til det ene og 17 tilgang til det andet. Så det er rart at prøve at tage et grundbegreb og sige, hvordan kunne man få det til at blomstre ens liv og blive nysgerrig på det. Det er også det, jeg prøver med begrebet nysgerrighed, når jeg snakker om det. Jeg prøver at tage et grundbegreb i stedet for alle mulige små teknikker og veje og vildveje. Så det kan jeg i den grad anbefale. Og som jeg så tit gør, så vil jeg lige læse et citat op. Og det er faktisk ikke noget, de selv har fundet på. Det er et citat, som forfatterne Hector Garcia og Francesc Miralles, eller hvad det nu hedder, det har de fra T.H. White's fiction-bog om King Arthur på Camelot. Overskriften er, lærer altid lærer. Og det er interessant, det synes jeg, det er. Nu skal vi prøve at høre her. Du kan blive gammel og rystende. Du kan ligge vågen om natten og lytte til uroen i din blodår. Du kan længes efter din eneste kærlighed. Du kan se verden omkring dig havet af ondsindede galninge, eller din ære nedtrampet i jævne sinds kloakker. Så er der kun én ting tilbage, at lære. At lære, hvorfor verden gør, som den gør, og hvad der driver den. Det er det eneste emne, som man aldrig kan blive færdig med. Skubbe fra sig, holde op med at pine sig, frygtes eller ængstes over, eller drømme om at blive glad. Så bliv ved med at lære, det er for mig også begrebet omkring nysgerrighed. Og hvis man skal sige et af tipene, hvis vi skulle tage lidt indholdsmæssigt fra bogen, og som siger et af tipene, det er sådan set ikke at gå i stå. At der på japansk faktisk ikke rigtig er et ord for pension. Det kan være, at man holder op med at arbejde, men man går ikke i stå, man bliver ved med at lave noget. Det er det, som de er rigtig gode til. De har blandt andet noget, der hedder morai, eller hvordan det nu udtales, som ligesom er nogle sammenslutninger, hvor man betaler noget for at komme hen og dyrke en aktivitet. I Danmark vil vi måske kalde det en forening, så det kan vi jo blive glade for rundt omkring i Foreningsdanmark. Det er også en økonomisk størrelse, hvor man kan støtte nogle af medlemmerne osv.
Men en lille sag på 170 sider, meget dejligt skrevet, og kan i den grad anbefales. Ikigai, god fornøjelse.